Hold nu op. Det var allerede den 6. uge. Jeg har sagt det før, men hold nu op, hvor tiden den går hurtigt, når det er, så man har det sjovt. Jeg er lige gået op bag ved skolen. Der er en farm heroppe, hvor de har en masse forskellige bønner og majs og alt muligt. En kæmpe køkkenhave. Eller det er jo ikke nogen køkkenhave, det er en mark. Jeg trænger til lidt fred og ro en gang imellem. Der er simpelthen så mange mennesker på skolen nu. Så det er rart nok lige at få lidt fred en gang imellem. Så kan man gå herop. Så kan man lige sidde selv lidt. Der er endda, når det er sådan farmerne de er, så er der endda en stol herinde. En hyggelig stol, man kan sidde på. Og de er som regel rigtig hyggelige at sidde og snakke med. Selvom man ikke fatter en skid af, hvad de siger, så er de meget venlige. Men ja, det er jo så den 6. uge. Og der er kommet, inden for den sidste uge, er der kommet fem nye elever. Så vi er 13 nu. 13 elever. Det er rigtig mange. Men det går super godt, og vi følger os rigtig godt ad. Jeg er her på det sidste begyndt at lege lidt mere med sådan noget fri bevægelse. Inspireret rigtig meget af Ido Portal, og selvfølgelig Simon og Marcus. Jeg har filmet lidt af det, hvordan jeg træner sådan i weekenden. I stedet for at lave så meget hård styrketræning, fordi min krop kan simpelthen ikke holde til alt træning i weekenden også. Så er jeg begyndt at lave sådan noget som det her. Det hjælper mig utrolig meget, især med min balance, koordination. Det er meget præcisionstræning i stedet for hård styrketræning. Men det giver cirka det samme, fordi jeg er våd af sved bagefter, det må jeg sige. Selvom det er så lette bevægelser. Jeg har skvattet ned én gang. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Jeg slog min knæ. Men dem, der så det, de sagde, at det så sejt ud. Så det er da det vigtigste. Det er jeg begyndt at lege rigtig meget med. Fri bevægelse. Hvis I undrer jer over, hvad det er for nogle pæle, jeg hopper rundt på, så er det nogle pæle, som vi bruger til conditioning. Det er traditionel Xinglong Kungfu at bruge de der pæle til både conditioning af ens forarm. Forarm hedder det? Nej, det hedder sgu da underarm. conditioning af ens underarm. Hvor man står op på dem, og så er man to mænd. Og så laver man blokeringer og slag på henholdsvis træstuppen der, og så ens arm. Og så tripper man sådan rundt om for at holde balancen også.
Så det er både koordination og balance og conditioning træning. Så ja, det bruger jeg dem også til at hoppe lidt rundt på dem. Vi er kommet så langt nu med gruppeformen, at vi har fået at vide, at vi faktisk godt kunne blive færdige her i morgen, mandag. Og det glæder jeg mig sindssygt meget til, fordi så, når den er færdig, så skal vi selvfølgelig øve på den hele tiden. Men det bliver så i gruppe, så vi øver den gruppevis, og det bliver bare super fedt i stedet for at stå selv med det. Og når vi så er færdige med den, og har lært alle skridtene, så skal vi lære stave. Den første våbenserie. Og nok desværre den eneste, jeg kommer til at lære, fordi jeg kun er her i 4 måneder. Men det glæder mig sindssygt meget til. Så det må vi se, hvordan det går. Det bliver nok måske tirsdag eller onsdag, jeg kommer til at komme i gang med det. Ja, det håber jeg på. Og hvis ikke i næste uge, så er næste uge igen. Og hvis jeg får færdiggjort den form, inden jeg tager afsted, så får jeg måske en fist form, hedder det. En form ligesom gruppeform, men den er specielt beregnet til mig. Han kalder det body characteristics. Og der er forskellige former for body characteristics. Det kommer meget an på, om man er stor og høj og slank, eller om man er lille og tæt, eller lille og slank, eller høj og kraftig. Alt efter hvilken kropstype man har, så får man så forskellige former, som passer til en. Så det er jeg lidt spændt på at se, om jeg kan nå. Det håber jeg på, at jeg kan. Det kunne være så fedt. Nu er der vist ikke andet at sige, end at jeg vil ind og have noget aftensmad. Klokken er ved at være mange. I morgen er det træning igen på fuldt tryk. Så ja, kan I have det godt. Vi ses.